Så er vi tilbage til showet, der genforenede de to efter 15 års udskejelser hver for sig. Det var i 2005, at de to sagde jadak, jadak og jadak til hinanden med showet Finn og Jakob vender tilbage live. Og her går tæppet for anden del. Hvad så, 49? Hej, 13. Nå. Ny vogn, hva'? Nej, du. Det er bare den gamle, der har fået en ansigtsløftning, du. Nyt wunderbaum, ikke? Og en metallak og lidt pave. Nå. Og så har jeg fået et kraftigere horn i. Prøv lige at høre. Hold da kæft, så kan de lære det, du. Det kan de, dog. Jeg skal altså lige sige, ikke? Min, ikke? Den er ikke UF'en, du. Hør lige en gang her. Ja, kære lille mormor, den ryger gæren, du. Sådan. Hvad, 49? Hvad laver du ude så sent? Nå, ved du hvad, jeg fik lige en stoptur, du. Nå, jeg tror da ikke, konen nogen vil have, du her i aftenarbejde. Jeg er lige blevet skilt, du. Hvorfor det? Nå, ja, det der ævl og kævl, ikke? Og hendes evindelige, hvor du været de sidste 3 dage og sådan noget, ikke? Ej, ved du, jeg kunne simpelthen ikke holde hende ud til sidst, det kunne jeg ikke, du. Hvad 49, er det ikke som man plejer at sige, der er fejl på begge sider? Jo, det er du fuldstændig ret i. Hun er hverken røv eller patter, du. Nej, du, mellem dig og mig, du. Vi voksede fra hinanden, du. Og mig og konen, vi holder da kun sammen på grund af ungeren. Hun vil ikke have dem, og jeg vil ikke have dem. Altså, 13, jeg så ellers nede på gågaden den anden dag, ikke? Turtelduer, ikke? Nærmest, ikke? Altså sådan hånd i hånd, ikke? Jeg tør ikke give slip på hende, dog. Så begynder hun bare at købe tøj, dog. Nå, hun er sådan en glad shopper, altså. Glad shopper, mand. Hun har influenza i 3 dage, dog, så lukket Dals varehus. Nå, lad os lige nappe en tjekker her, du. Ja. Hvad har du? Ekstrabladet, dog. Det har jeg også. Skal vi bytte en gang? Ja, lad os det. Det er altid rart med en frisk avis, dog. Tjekke. Hold da kæft, du. Hør det en gang her. Ærlig, kærlig kvinde, ikke? Fri af tidligere forhold. Hallo, 49. Er du ikke på side 9? Diana på 27 for Valby. Nej, jeg er så på side 38, ikke? Det er jo så Tove på 42, ikke? Ej, må du holde 49, mand. Du er knap nok kommet ud af bjørnens klør, før du var frisk pels på knæen. Altså ikke noget fast, vel? Bare sådan lidt sjov i gaden, ikke? Hvad så har du haft bi? Ja, et par gange. Det er også sjovt for mig at prøve bagsædet, hvis du forstår, hvad jeg mener, ikke? Ej, nu må du holde 49, mand. Unge piger på bagsædet. Ej, det er så ikke alle, der er lige unge. Der var også en, der var... Nu husker du vel sikkert sex? Det kan du stole på. Altså, hvis for eksempel vi holder på en bakke, og det bare skal være nu, ikke, så trækker jeg altid håndbremsen. Det var noget kønssygdom, jeg tænkte på. Du ikke rager et eller andet til dig, mand. Der kommer hele tiden nye kønssygdom. Prøv lige at læse her, du der om bag på her. Prøv lige at se, der kommer en ny en. Vietnams rose, dog. Vietnams rose? Ej, den har jeg ikke hørt om. Du. En rigtig slemmert, kan jeg godt sige dig, dog. Hvis du får den, så visner det hele på dig, dog.
spektakelfjerne kommer til at se så løs, at bare en let opbremsning ude på motorvejen, så ryger han lige over i handskerummet. Au, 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 au. Hvad er 49? Det her, det er, nu vi er inde på det, jeg synes, det er ikke noget let emne, det bare her. Bare spring ud i det, du. Okay. Det er et ord gift, ikke? Ja. Hvor tit kom du sådan på besøg i lysthuset? Jeg kan lige sige det, som det er. Det var lysthuset, var lukket, der var kun mindelunden tilbage, du. Kommer lige forbi en gang om året, der ligger en krant. Ja. Altså, jeg kan godt sige dig, altså, man kan godt lige shine det hele op lidt, ikke? Altså, for eksempel med noget udklædning og sådan noget, ikke? Det har jeg prøvet, du. Jeg var inde i en forretning her den anden dag, så købte jeg sådan en stuepige-uniform, du. Nå. Du var i sådan en lang, sort netstrømpe og et bitte hvidt forklæde og en bitte hvid hat, ikke? Nå, hvad sagde hun til det, du? Den synes hun, det er ikke klædt mig da. Nej. Altså, jeg kan altså godt skaffe dig lidt om the side der, hvis det skulle være, ikke? Arh, 49, du ved godt, utroskab, det er ikke mig, dog. Altså, sidder du her man to man, ikke? Og siger, at du ikke har været din kone utro, altså, hvad? Åh, ja, der har været en enkelt gang, dog, men det var sort uheld. Ja, sort uheld, ikke? Jamen, jeg var skidefuld, mand, ikke? Og du ved, min kone, hun er tvilling. Åh, 13 har gættet den, ikke? Så nappede du lige den forkerte tvilling med i kagen der. Pinligt, du. Og du opdagede ingenting, hva'? Og først halvvejs, men der var det jo for sent, du. Nå. Og så var det jo ikke engang nogen særlig fornøjelse. Nå, det var det, ikke? Nej, dog. Min kones tvillingebror, han er fuldskædig. Krasser af helvede til mig. Så er der kunder, du. Man kan mærke, at det er lidt stiv i benene, ikke? Ja, det er ikke ret store, da. Nej, Simon, tænk, legetøjsbilerne, er de ikke også blevet mindre i dag? Oh, meget mindre, du. Ja. Jeg kan da huske, at jeg havde en, da jeg var barn, ikke? Ja. Der kunne jeg da male i tæ med benene strakt i. Ja. Uden problem. Ja, uden problem, ja. Ikke? Det er også det, jeg siger, de var større dengang. Ja, men alting var jo meget større i gamle dage. Ja. For eksempel isene. Isen, mand. Isen. Kan du huske en drillepind? En drillepind, det var sådan en her. Ispinden, de var så store, da jeg var barn, at vi gemte dem til om vinteren og brugte dem som ski. Og det var saftsus med en god idé for vinteren. De var saftsus med hårde dengang. Ja, man, og sneen, det lå helt heroppe i den her højde, mand. Og der var så koldt, at vi stod på skøjter til England. Ja. Vinteren, de var simpelthen hårde. Ja. Så til gengæld så var sommeren varmere. De var glående. Glående, mand. Asfalten der var flyende fra april til september, dog. Ja, ja, ja. Og dengang var der ikke noget, der hed varmefri i skolen. Varmefri i skolen, må jeg lige have lov at være her, mand. Jeg kan godt sige det. Jakob, min skoletid, ikke? Den var så hård, at jeg næsten ikke ved, hvordan jeg ligesom skal udtrykke det. Altså. Hvis du har svært ved at få det ud på den almindelige måde, så kan du synge det ud. Tag lige den der. Og så står jeg bare lige her og spekulerer på, hvad for en genre vil egne sig bedst. Jeg tror, det er en blues. Ved du, hvad jeg finder? Du får en møgbeskidt skoleblues her. Så siger jeg tak. Okay. Ja, en år tid der i Esbjerg Kommuneskole. Det var den underlige, men hård tid, jeg havde der i Esbjerg Kommunes skole. Jeg startede jo i først, så i anden, så i tre, så i fjerde, så i fjerde, så i fjerde, så i fjerde. Og gik du fire i fjerde. Jamen jeg sagde også, det var den underlige, men hård tid, jeg havde der i Esbjerg Kommunes skole.
frem, så efter sommerferien, så kom jeg så op i femt. Så blev jeg drillet, jeg blev drillet. Og blev du drillet? Ja, fordi du har en tyk briller. Nej, fordi jeg stammede. Og så heldigvis, så kom jeg så op til talepætter. Talepætter. Talepædagog? Nej, talepætter, du egentlig hed Peter. Det er sådan en, han hjalp folk sådan med at tale, og så... Da han hed Peter, så tænkte vi, nej, vi kalder ham talepætter. Ej, ved du, hvis du tror, du havde det hårdt som barn, så er jeg det endnu hårdere, mand. Vi var lujfattige der, hvor jeg kom fra. Juleaften, der fik vi viskas med hvide kartofler, dog. Ja, hvad så? Ja, hvad så? Så tabte han sgu da bukseren, mand. Ja, vi er kun et sæt tøj, så vi skiftes til at gå. Og vi var temmelig tyndt klædt på, så vi skiftes til at have gåsehud. Så har jeg overhovedet ikke haft noget at lege med. Hej. Jeg kan nok tænke på den der tid der. Det var simpelthen, det var så hårdt, altså så, ja. Ved du hvad, da jeg fyldte 16, da jeg bare fået nok, jeg vil bare væk, jeg vil ud. Ja, sådan havde jeg også. Jeg tænkte, jeg vil simpelthen bare væk, altså. Ja, ja. Ud og se, om vingerne de kunne bære derud og tage noget livtag med verden. Ja, jeg havde sådan, ja. Jeg skulle bare ud til kanten, altså. Jeg tog dem på tommelfingeren ned til Himalaya, der. Så vi er op i Tibet, og den vej ned i Indokina. Ja, ja. Ja, den tur alle vi unge, vi tog dengang. Og den tur der, ja. Lige den der tog jeg ikke. Kan tænke sig, at jeg havde udsolgt? Så var du slet ikke ude? Hvad? Jo. Altså, jeg vælger så den bagende sol. Det store vand. Jacob, jeg skulle bare derud, hvor jeg ikke kunne bunde. Gardasøen? Ja, Gardasøen, ja. Ja, Gardasøen, ja. Tristjern camping med mine forældre. Med dine forældre? Ja, nej. Altså, jeg havde jo enmandstelt, altså. Nå, okay, ja. Så var så rigtig ung, når så brød. Må det ikke gå? Jeg kan også sige det, jeg tødte også alene med bussen ind til storbyen om aftenen. Jeg var da skide ligeglad med dem, mand. Ind til Bandolina de la Garda. Vildby i øvrigt. Det var jo der, jeg lærte at synge flydende italiensk, Jacob. Har jeg overhovedet fortalt dig den historie? Nej, det har du ikke. Du skal næsten lige høre den så. Den skyldes faktisk alt sammen en tjener, der hed Cesco. Cesco? Ja, Cesco. Han var tjener på en restaurant, der hed Bella. Og grunden til, at jeg kan huske, den restaurant hed Bella, det var fordi, jeg dengang havde en kokkerspaniel, der hed Bella. Det virker ikke, som om du synes, at det er helt vildt spændende. Altså. Nej, der er ikke meget Himalaya i det der. Nej. Jakob, ved du hvad, du kunne hjælpe lidt til. Du kunne være Cesco. Og så lige række det lidt op her. Og måske også spille lidt til. Cesco og jeg var begge to vilde med musik. Og det var en fortryllende aften ved Gardasøen. Der var fuldmåne, stjerneskær. Der var chikader, der sang. Og jeg står så foran restaurant Bellas dør. Og kender I ikke godt det, at
Når man sådan er på ferie og sådan, så tager man nogle gange en souvenir med hjem. Det kan være en serviet, en tændstikæsk. Jeg tog den her med hjem. Og da jeg stod på den og kiggede op, så... Nu er det nat, en fortryllende nat, og jeg står på Bellas måtte. Stjernerne skær, bringer himlen så nær, når jeg knubber Bellas måtte. Senior. Synes du? Mange tak. Jeg synes da også selv, at du spiller multi, multi bello. Ja, heldigvis så kunne jeg noget italiensk for begyndere. Så. Prego vino? Mange tak. Mio navno, presentado, mio navno, finito. Ah, finito, sì, no, sì. No, misforstato. Mio nauno è finito. Ah, io Cesco. Ah, Cesco. So, ciao Cesco. Mio popo Camping Plaza. Sammen med min mamma og pappa. Campingturiste? Mamma mia! Ja, det er tæt på, men min mamma hedder ikke Mia. Min mamma hedder Pia. Altså, mamma Pia. Det er nok nemmest at se på det her familiefotografier. Paparazzi! Paparazzi? Nej, min pappa hedder ikke Razzi. Min pappa hedder Per. Her er pappa Per, og her er mamma Pia. Ah, pappa Per og mamma Pia. Bella. Nej, Bella, det er jo min cocker spaniello. Den står her. Altså, her er Bella, her er pappa Per, og her er mamma Pia. Ah, pappa Per, mamma Pia, Bella. Si. Ja, faktisk, så er det kun mine papforældre. Hæ? Altså, det er min pap-pappa. Pap-pappa-per? Ja, og pap-mamma-pia. Mamma mia. Baba. Mamma mia. Mamma mia, here I go again. My, how can I resist you? Mamma mia, does it show again? My, just how much I missed you. Oh, ja, abba, de er gode. Si, bella abba. Min pappa var også engang vild med abba. Abba, pappa, Per? Ja, han var vild med abba, pappa, Per. Abba, pappa, Per. Men ikke mere. Ikke mere? Nej. Det er slut mellem Abba og Pappa. Abba, Pappa, slut. Abba, Pappa, slut. Abba, Pappa, slut, slut. Det var ubersat, sat. Anam, nam. Abba, Pappa, slut, slut. Det var ubersat, sat. Anam, nam. Ja. Åh, den melodi, den hører jeg så tit hjemme i Dinamarca. Den er vild. God. Bella. Nej, Bella er ikke vild med den.
Du ved, hunde og høje toner, den sidder bare og hyler. Bare hyler, bare hyler, bap, bap, bare hyler, bap, og vov, vov. Yeah, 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 yeah. Mamma mia. Ja, du bliver ved med det der mamma mia. Men Mia, det er faktisk min mormor, altså min mamma. Ja, hun sidder her. Ved siden af min søster Ulla. Altså, her er pappa Per, og her er mamma Pia, og her er Bella, og her er mamma Mia, og her er Ulla. Aha, pappa Per, mamma Pia, Bella, mamma Mia, mamma Mia, Ulla Pia. Nej, ikke Ulla Pia. Ulla Pia, det var jo hende med tøjet, det var hende, der gik i. Ding dong, super duper, sing song, ini mini flower power toy. I ægte ding dong, super duper, sing song, ini mini flower power toy. Åh, ja. Det var jo også hende der med, træk en gammel sweater på, og lad bare... Oh, no, Ulla Pia. Jeg tror, Skisme, du har ret, Cesco. Det var da ikke Ulla Pia, det var da Gitte Henning. Itte Henning. Itte Henning. Itte Henning. Det var jo hende, der ville giftes med pappa. Pappa Per? Nej, ikke pappa Per. Pappa Otto Henning. Pappa Otto? Pappa Otto. Pavarotto. Pavarotto. Gud, er det ikke ham operasangeren? Si, Luciano Pavarotto. Luciano Pavarotto. Finito? Tu, Pavarotto. No. Jeg kan ikke synge italiano, no? Italiano, no problema. Italiano er i mustachio. Ah, transplantazione. Si, transplantazione linguistico effettivo. Eller som vi siger nede ved Gardasøen. Den, der har skæl under snotten, kan synge som Pavarotten. Og det var faktisk lidt rigtigt. Og jeg sang så for Cesco en sang, der handlede om min kokkerspanien Bella, som måtte gå så gruelig meget igennem. Cesco, lytte og fortælle om la cocco spaniella, mio piccolina bella, ogni storia tragica. Cocco spaniella bella, infezione salmonella, spise fronda un compostella, escremente uno mal. Ambulanze, telefone, il babbo in falchisone, e le pronto operazione, animale a ospedale. Vattambon, scalpella, e le muccio toffella,
Postmand Per, okay. Hey, fint. Hvad er det, du har fået der? Jeg har fået en pakke, altså. Nej, lad mig lige sige, jeg elsker pakker. Nej, hvor ser det spændende. Ej, det er løgn, mand. Altså, var der et par i den rigtige størrelse? Ej, mand. Det er vildt lækre, mand, de her. Har du bestilt dem til din mor i pause? Ja, det er fordi, det viser sig heldigvis, at der var døgnåben nede ved Liberty Lingerie nede på Gamle Kongevej. Det er jo vildt god kvalitet. Jamen, jeg kan sige dig, du, Frederiksberg, de kan det der med buksestrømper. Ej, men de er virkelig lækre. Jeg kan sige dig, Jacob, det er faktisk sådan, du, at hvis man har to par buksestrømper, så kan man simpelthen mærke, Frederiksberg, ikke Frederiksberg. Er det rigtigt? Ej, prøv lige at se os her, tof og stærk. Tof og stærk, det er da standard. Er det det? Ja. Prøv lige at se hernede i skrevet, du. Prøv lige at se, du. Ekstra brede kile, du. Den brede kile er opfundet på Frederiksberg. Er den det? Ja. Ej, de er lækre, de her. Sådan et par vil jeg simpelthen have næste gang, du. Ja, hvad har du egentlig? Jamen, jeg køber bare, hvad jeg sådan kan finde. Det er jo lidt prisen, der afhænger af, ikke? Hvad har jeg? Jeg ved ikke, hvad de hedder, de her. Det der. Det der Dranella. Er det det? Ja. Man kan tydeligt mærke her. Frederiksberg. Langt fra Frederiksberg. Nå? For lidt lykra, du. For lidt lykra? For lidt lykra. Er det derfor, de hele tiden kryber op i røven? Ja. Ja. Det er også derfor, Frederiksbergs drømmens slogan er simpelthen op i røven med dem uden lykra. Godt nok, Ligge. Sådan par vil jeg godt have. Har du nummer dernede til den der Liberty? Jeg prøver at se, om det ikke står på æsken. Jeg sender lige dem her så. Ja, okay, du. Hey, du. Ej, men sådan et par skal jeg have, så er jeg ligeglad med, hvad min mor, hun siger da. Det er en ting, jeg har tænkt, jeg så 41, 23, 65. Ja, dog, det er Jacob her. Er det hos Liberty Lingerie? Ja, det er måske Liberty selv. Ja. Ja, jeg vil godt have sådan et par strømpebukser. Ja, dem der med tårforstærker der og ekstra bred kile. Ja, sådan et par vil jeg godt have. Hvad siger du, hvilket nummer jeg bruger? Jamen, det ved jeg da ikke sådan lige på stående fod. Hvordan siger du, at jeg kan finde ud af det? Vent lige lidt. Hvad siger du, jeg skal bare stikke hånden her ned, ja? Ja, der har jeg den endnu, yes. Ja. Og det får jeg til fire fingre. Hvad siger du så? Så er det en lille 38. Ved du hvad, stik mig en 40, du. Jeg vil godt have plads til lidt begejstring, du. Ja, ja tak skal du have. Ja, farvel. Hvad foregår der her? Hvad laver et par buksestrømper i et underholdningsshow med to herrer? Det er for slapt, det her. Orkester! Hold! Ret dem op, Borgård. De har jo en kropsholdning som en anden Mærsk McKinney Møller efter en halv maraton. Nu vel? Orkester! Sæt! Der skal strammes op på det her. Og det gælder også jer, publikum. Hvordan i hele hule er det, I klapper?
I lyder som en flok selvdøde sælhunde med slidgigt i lufferne. En korrekt klapsalve skal være afmålt, kort og præcis, og lyde som følger. Kom! 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, halv! Det er jo meningen, man skal følge takten. Det er ikke nogen sushi og leo-koncert, vel? Delingen klar til klap igen. Nu! 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. Hvad griner de af, fru? Hvad staten laver de her, Mini Havgård? Melder mig til tjeneste. Det hedder melder mig til tjeneste, herr kaptajn. Melder mig til tjeneste, herr kaptajn. Og hvor er deres uniform? Melder den til vask. Baba. Melder den til vask, herr kaptajn. Skandale. Alle mine mænd skal altid være absolut klar til kamp, og altid særdeles velrustet. Sagde de velrustet? Velrustet. Så er det her nok hjemsendelsesgrund. Havgård, jeg taler om deres våben, ikke om deres javredan. Er spars. Nå, det er altså en slik af spars. Spar deres morsomheder, Havgård. Men nu jeg har den, kan vi jo passende eksistere deres ynkelige fysik. Havgård! Halt! Mæmen ind! Brystet frem! Og til andet bryst. I guder et syn. Hængerøv og kalveknæ. Og hvad skal en toptrænet soldat have her? Et vaskebræt. Melder her, kaptajn, det er et vaskebræt. Kender de det der? Et vaskebræt. Ja, der er bare en dyne i blød. Sludder. Det er jo fordi, de æder. Det er også æderduen. Klap i, Havgård. Kæft! Hvorfor klør de mig i øret? Synes de, jeg råber for højt? Negativ, herr kaptajn. Hvad er du for lidt over værre? Ja, så. Hvad? Jeg har lavet fjernsyn med Lotte Heiser. Ja, det har de også. Kontroller. Stram ballade, Havgård. De træner til innovation. Dyrker de noget i deres fritid? Kun guldrødder, herr kaptajn. Ja, det får man ved Gud ikke motion af. Åh ja, lurer ellers en hel del. Ja, så. De lurer en hel del. Hvor tit lurer de? Hver gang naboens datter, hun tager solbad i topløs. Spar deres mor, som hedder Havgård. Hvis vi taler om bryster, kan vi jo passende starte med dem selv. Hvad kalder det her? En pind. For enden af pinden. En tristjernepsykopat. Den anden ende, idiot. Nå, det er en A-skål. Baba? Ja, den anden ende B-skål. Jeg kan simpelthen ikke finde BH, der passer mig. Hvad griner de af, fru? Det er nok en strømpebukse, der er krømpet op i røven. Tag vi, Havgård. For lidt lykralo. Havgård! Der idømmer dem straftjeneste i Livgarden. Hiv straks sværfløjten frem. Ja, vel, jeg kan tage. Nej! Helvede! Sværfløjten, mand. Jeg pålægger dem hermed at sørge for at redde denne slatte forestilling med noget skram militærmusik. Må det være Duke Ellington? Negativ. Negermusik eller anden etnisk tam-tam er bandlyst i geledet. Jeg sagde militærmusik. Spil 3, 2, 1.
hunde! Er det ikke? Karl-Ejne Booking, dag, dag. Jeg tror, jeg har hørt noget så smuk, siden jeg har hørt Michael Petri spille til noget traktortræk i Boys. Så siger jeg tak, da. Jamen, Jakob Hausbygård, du har alt. Du har... Ja. Og så har du... Ja, og så har du en problem. Et problem? Ja, det er dit kostyme. Jeg kan godt lige notere lidt løst i det, så jeg kan hente luften helt ned for op. Hold! Allee, hør, hvad det er for, slag, hvad det er for en luft. Havgård, nu er du ikke nogen Chippendales længere. Tag lige den her over. Jeg har jo store planer med Jakob Hausbygård. Se, i år, der er det jo så jubilæum for H.C. Andersen. Det er jo helt klar over. At lave det sådan en kæmpe arrangement inde i pakker, stod jo for alt, og sørger selvfølgelig også for, at Tina Turner, hun kunne komme med. Du kender da ikke Tina Turner. Kender jeg? Tina Turner, hun der i min stald. Er hun det? Og det er jo der, Jakob Hausbygård, at jeg fik en idé. Ser du, nu er du jo møg hvidigt. Ah, er det her ikke mere det, man kalder modehvid? Nej, den farve, der den hedder faktisk krighvid. Nå. Og Tina, hun er jo sådan mere mokkail. Kan I se de to ting? Det vil jo stå godt til hinanden. Hvordan kan du vide, at jeg vil passe sammen med Tina Turner? Ah, der afprøver der farver på min badeværelsefliser. På din badeværelsefliser? Ja, hvid mokka, hvid mokka, hvid mokka, hvid mokka, hvid mokka, hvid. Og hvad kommer så nu? Mokka? Nej, der kommer en hvid. Og det er fordi, vi vil være helt fremme ved faldstammen, og der er det mokka i sig selv. Nå, okay, ja. Så, ja, hvad siger du til, Jakob Hausbygård? Jeg har jo der er en for manden der. Au, for... Jeg kunne lige se med det samme, der var Jens for manden. Jamen, jeg har jo en makker i forvejen. Bum! Hvad siger du? Jeg har jo en makker ja, i forvejen. Jamen, du er bedst alene nu. Er jeg det? Ja, jeg hørte dig den anden dag i Boys Nærradio, du spillede den der... Du var nøje med, det var møg godt. Du var møg godt. Møg? Det var møg! Du var møg. Møg godt. Du... Jeg kysser dig lige over snot eller sådan noget. Møg godt. Åh, det er hammer, hammer fedt. Nemlig, ja. Ja, jeg kysser dig lige om lidt. Gør du? Er det teksten, der går sådan? Nå, ja, teksten, ja, ja, nå, ja. Det er sådan, ja, nå, jeg vil, ja, nå. Hvad spiller du selv, Karl Ejner? Ja, jeg spiller sådan set i begge bands ude i Boys. Der er to bands, der er den her, der er den her. Så nogle gange, så slår vi dem sammen. Ja. Og så begge bands, og så spiller vi ude over strand. Så kalder vi os Beach Boys. Nå. Det er humor! Hvor får jeg det fra? Hvad siger du? Ja, det gør jeg. Hvad siger du til, hvis vi skulle spille noget? Kunne du tænke dig at være med i noget eller noget? Ej, det er ind fra en tidligere forestilling, den her. Det. Så, ja, hvad siger du? Jamen, hvis jeg har jo ingen spade at spille på. Du har ingen spade at spille på? Skal jeg have en spade at spille Blus på? Blus stående! Ja. I samarbejde med Boys Byggemarked. En... Spad til Jakob Spigård. Ja, hvordan det, jeg kigger lige, hvordan det ser ud. Det, ja. At spadet, den står jo godt til en skuffejern. Det var en humorvits. Ah. Så Hausbygård, hvad synes du, vi skal spille nu? Vi skal spille det hammer, hammer fedt. Nej, den kender folk her. Den er nem at synge med over. Nej, vi skal synge... Prøv lige at tage lige... Vi skal spille den, vi altid spiller hjemme i Boys. Det er igen, hvor man skal tage hinanden under armen. Og skal man rejse op. Og skal man synge, og I kender den godt. Ja, der er længst ude ved gangen derude. I har en ledig arm. Den skal I bare vifte op over hovedet med. Er vi klar? I kender den. Op, på, op fra stol! Op fra stol! Så gammel ven skal en forgå for den dag, så længelig sig. Vi løb for kom, så klare om for den dag, så længelig sig. Så, Jakob Hausbygård, hvad synes du så? Jamen, skal vi spille den her nu?
Jeg bor til leje på Hawaii, i restaurant Den Gyldne Reje. Min kone, hun har en skønhedsklinik inden midt i et diadistrikt. Ja, så vi beder bare guderne om dommer der. Ja, vi beder bare guderne om dommer der. Der bor til leje.